50 år, og jeg er vældig god til det med lys. Men der var masser af nåletræer. Fuck. Blandt andet har jeg været 3 år i Netto som chef for lidt forfra. Effektivisering af kommunen. Det var ikke sådan, var det ikke. Nej. Min politik drejer sig om 3 punkter. Hold nu. Men når du skal sætte din stemme, så tænk med hjertet og hjernen, og ikke kun røven. Vi gør Vejle attraktiv igen for borgere, tilflyttere og arbejdspladser. Det skal vi jo. Stem på mig, for jeg bliver altså rigtig ked af det, hvis jeg ikke kommer i byrådet. Og jeg... Goddag. Jeg tror, jeg kan være med til at skabe rammerne for at skabe udvikling og bevare bla bla. Noget andet er, at det dyreste sted i Vejle, det er noget andet, er det dyreste sted i Jylland at lægge en erhvervsvægt. Jeg skal ikke videre den der. Så vil der ikke være flere så vil der ikke være nogen liberale i byrådet næste år. Det er alvor det her, vi kan sætte dig i. Det er kommunalpolitik.